Så det her, det er vores og så på vores MW2. Vi spiller 4. Jeg er Ranger. det er også. Og det er quickscope, no-scope, hardscope. Ja, nej. Jeg optager også, så den her Let's Play, den kommer ud samtidig sådan, altså. Vi optager i hvert fald mig og Lauke. Er vi startet? Vi må godt begynde at skyde nu. Ja. Først. Jeg har lige sagt. Okay. Nederen. Jeg skal bare lige så terminal på, mand. Må jeg ikke det? Jo, men det var... Og vi spiller en private match. Okay, det lægger lidt for mig lige nu. Jeg har nok for meget op at køre. Hvad har du op at køre? Det ved jeg ikke. Hvordan fanden gør man det her? Jeg lægger også lige... Fuck! Jeg kan ikke finde ud af det her, og lyden måske godt til. Og det her, det er sæson 1, episode 1, hvor vi bare spiller sådan mod hinanden. Normalt. Det er min nederen, det der Christian. Okay, det faldt ud af kanten. Det er ikke det, jeg vil. Hvem vil det? Og jeg er vist i level... Det er faktisk ikke... Jeg er i level 5. Men jeg købte også i går. Og jeg har ikke spillet det i går, så... Vi kom hjem fra skole her, og så så har vi spillet det. Så jeg er også... Hvis det er, jeg er lidt noobet, så er det... Så har jeg Hvor stod du henne? Nå. Yes. Okay, Jonas, jeg tager min anden Barrett. Altså den der ikke har 5'er. Ja, tak. Må jeg godt bruge min secondary våben så? Nej. Nej. Okay. Jeg tror du selv, når det er sniperkrig. Sniper secondary krig. Nej. Det hedder ikke sniperklar. Woohoo! Fuck. Lol, jeg er alene. Kasper gik ud. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Sker. Han gik ud også af samtalen, gjorde han ikke? Hvor lang tid har vi filmet, Jonas? Hvor lang tid har vi filmet? I don't know. Må man godt knife? Ja. Okay. Må vi? Ja, det synes jeg. Man må whiteboard throwing knife. Fuck, jeg har ikke fået knife til almindelig. Fuck! Hvor står han henne? Altså. Ja, jeg er kun 1 kill eller 4 deaths. Så jeg er ikke så god. Men det håber jeg da på ikke at blive. Og hvis der er lidt dårlig grafik på eller sådan noget, så skal I bare skrive ned i kommentaren. Det Skriv det hele nede i kommentaren. ja, hvad I ikke vil have. Så skal vi nok lave det. Og nu er det godt nok ikke Minecraft, men jeg tror, vi laver her i morgen, tror jeg, vi laver nogle flere let's plays på vores Hamachi show.
Ja. Og hvis Niller ikke er det, så er det lidt... Så kan det ikke gøre lige meget sådan lidt, egentlig. Ja. Jo. Jeg fører sgu da. Hvad har jeg med? Ja, det her dit spot. Og nederen! Også hvis der er lag eller sådan noget, så lige... Det der heartbeat sensor, det er fucking nederen. Og det skal lige se... skal lige se, ham der J-Sorg, Alpha er Christian. Og Maximus DK og mig. Og ham der Christian, ham har vi sådan set aldrig spillet med i sådan vores videoer. Kun mig. Der kan lære det, Christian. Jeg kommer op på første håb. På første gang. Sådan der. Det er mega nede en Kasper, han bare gik. Ej, jeg vil lige være faldet ned. Learn it. Fuck, du er heldig der, Lauke. Hvordan fanden kommer du op på taget? Det er bare lidt. Er det bare lidt? Ja. Jeg skulle klø mig, helt ærligt. Ret død. Christian ved det også, men han kan bare ikke komme derud. Jeg kan ikke finde ud af det. Det er det der hop der, ikke? Jo. Fuck! Nej, jeg skulle lige til at skyde dig, Christian. Før med et kill. Nice. Nice job. Prøv at komme derop. Nej. Slet ikke. Nej, en gør ikke. Det var dig, Lauke. Prøver mig lige ud af. Nå. Der har vi... Det her, prøv at... Det her, det var episode 1 af vores Let's Play. Så vi ses. Ja. Hvor langt der var det? Vi ses YouTube, hej hej.